Smokestores lille kursus her med, hvordan man ryger en e-smøg. Vi starter med, at vi har et lille startsæt i et rigtig fint etui. Og herinde ligger der et batteri 1100 mAh og en C4 brænder. Til at lade op med, der har vi et USB-stik til computeren. Og det er der, man skruer sit batteri i. Det gør man her. Stille og roligt. Og den skal bare lige have fat. Når den sidder i computeren, lyser knappen rød. Når det er ladet op, så lyser den grøn. Den tager man ud. Så har vi vores C4-brænder. Som kan indeholde 1,6 ml. Heroppe sidder mundstykket, og her skrues den på batteriet. Igen, stille og roligt, bare lige så den har fat. Og så er den tændt, så virker den. Sådan. Trykker på knappen, når man skal suge. Og har man den i lommen, og den eventuelt kan blive tændt, kan man trykke 5 gange, så er den slukket. Det vil sige, når vi trykker på knappen, så lyser den ikke. Når man skal have fyldt e-væske på, tager man mundstykket af heroppe, skruer. Så har man sin væske. Der sidder et lille bitte hul hernede i, som der ikke må komme væske i. Holder den skrå, fører væsken ned ved siden af, trykker og fylder, så den når op til stregen 1,6. Når man har gjort det, skruer man sit mundstykke på igen, stille og roligt igen, samler med batteriet, og så er den klar til at ryge på. I et lille startsæt kan man også få et mindre batteri på 650 mAh, men der er brændtiden knap så lang tid som på 1100 mAh. Det var det, så er man klar til at gå i gang.